også en højtaler? Ja. Og det er 5-minute call. Ja. Hey! Ja, jeg kan godt se det. Ja, der er lidt tid, men nu tror jeg, vi når. Nu går vi op og klæder om, og så kan vi komme i gang. Ja, det var en god video. Ja, det bliver... Kan du tage hånden? Ja. Det er ikke behind the scenes, det er around the scenes, Nana. Det er dejligt med sjovt film. Camilla, hvad skal vi i gang med? Jamen, nu er vi i tøjet, og håret sidder. Den bliver lige rettet lidt. Jamen lidt, der skal vi optage den første scene, eller ja, i dag, dansescenen. Og så jeg har chokolade på skuldrene, og det er jo så spændende, om det når at smelte. Hvad med den her? Ja, der kigger I bare. Okay. Ja. Og på den her, der kigger vi sådan lidt tilbage. Er det godt? Jeg gør det. Så det lige bliver lidt mere. Det er fra det store kamera der. Jeg synes, det går rigtig godt. Vi er i fuld gang med anden scene, eller andet look. Og der kan jeg afsløre, der er noget vindmaskine, og noget slør, der skal hår, der er i vinden og det hele. Så det er lukket nu, og vi har lige prøvet med forskellige slags klæber, og nu prøver vi at lave den her. Så det er spændende, men det går rigtig godt. Så Now you see, this could be actually Hvem skriver du til midt i det hele? Jamen, lige nu der er lige blevet spurgt fra kæresten i England om, hvordan det går, og så har vi lige en lille pause, og så vil jeg lige svare. Han er i gang med show derovre, Thriller Live, så jeg skulle da lige se, hvordan det. Så har jeg lige svaret, at det går mere end godt, og jeg er meget, meget glad. Så det er så fedt. Ja. Nå godt, ja, det går godt, men ja. Så I finder lige en afsnit, synes jeg, behandler. Større der, så er det jo Camilla, det er helt sikkert. Ja, altså. Går lidt, så har vi gået lidt. Ja, det er klar, altså. Det er fedt. Jeg har simpelthen slik i håret, og det er ikke hver dag, man har det, men nu vil jeg gå ind og
Og jeg tror ikke, jeg vil spise den her, der har overlagt på, men ja, sjovt er det. It's